sammen, og i dag skal vi spille noget mere survival games end på Vicraft, og det er episode 4. Og vi spiller sammen med selveste Sim. Så er det der, hvor du vender dig om og skal kigge på mig, så bare, så kommer vi ind. Maddie, jeg har en rot. Hej. Op i lastbilen der. Op i lastbilen, følg mig. Og jeg tager min rute. Nej, lige meget, jeg går bare med. Ja, min rute, den er mega vild. Okay, jeg tager den her lidt længere henne. Ja, godt. Så går jeg op i lastbilen. Ja, kommer du så bagefter? Ja. Og der er en med et weapon. Det har jeg også. Jeg har et stone sword, så jeg kan bare lige gå op og flække ham. Han har træsvær. Han skal ikke tro, han kan tage det hele. Jeg har træsværen. Come on, dude. Fight with me. Jeg har træsværen læder chest. Can you fight with me? Ah! Nej! Død! Okay. Jeg var nået helt forkert sted. Okay, Maddie, jeg tror jeg godt, jeg kan flække ham lidt. Jeg har et læder chest. Okay, han er Han er om sikkert bag. ret low. Han er sikkert pisse low. Ham kan jeg med 100 flæk. Kom nu her! La! Flot. Men Maddie. Lav lige cinematics. Gider du at følge efter mig? Gør jeg. Se. Swag. Skal i bussen? Dia! Maddie, se hvor så jeg har en dia nu. Ja, 10-20. Minutter. Simon har lavet cinematics. Den er vist taget, tror jeg. Simon, se her på min skærm. Når du løber, se her. Den var lort. Så god ting. Der er en stor lastbil med fuld læder. Hvor? Han gik ud af den, nu går han over mod dig. Bag dig. Der. Ham har jeg prøvet på ved flæk før. Come on! I can speed. Nej, du skal ikke smide chat til mig. Lige meget. Giver kun en halv ammo bare. En fisk. Er det det bedste, han har? Jeg kan ikke løbe mere. Du må have nogle brød. Efter. Du skal ikke spise mere. Så løber han jo bare længere væk, og så kan han spise. Han løber på en lortemåde. Hvornår skal han have food? Ej, nu løber han ind i skoven. Flyhacker. Kom her! Det er bøsse. Mand, jeg lægger lidt. Kom her! Ej, nu er der en anden, ja. Iron Fish. Han har kun træsvær. Jeg er selvfølgelig... jeg dør. Ja, vi tager bare double game. Okay, Double game, så går vi hop. Hop. Og så tager vi 13. Jeg skal i 13. Jeg skal i 13. Og Road Quiz Island eller Quiz Island. Turbulence. Turbulence. Okay. Den er bedre. Kender den? Det er en dobbelt tier 20. Okay. Good, der er en dobbelt tier 20. Men jeg ved ikke helt, skal jeg tage den anden rute, eller skal jeg tage dobbelt tier 20? Dobbelt tier 20. Okay. Fordi dobbelt tier 20, der er der gode ting, og det er en dobbelt chest. Okay, skal vi ikke tage den? Jeg har 3 ruter, hvor der er dobbelt chestes med tier 20, men der er en af de ruter, hvor man skal op i et fly og lave meget hard parkour, og så skal man
så får man også en dobbelt tier 1, så den crafting deroppe. Skal du ikke gå derop? Jo. Hvis jeg nu får 2 dias og en stik i en tier 1. Men er det ikke også den bedste dobbelt tier 2, der er? Men man kan ikke sige, hvad for en der er bedst. Det kan være, en normal er bedre end en dobbelt nogle gange. Ja, det kommer an på, hvis man har de der ting. De fleste af de gode ting. Jamen, så nu bare, jeg prøvede bare i en. Lol, jeg røg ud. Så var det også. Okay, så tager jeg bare 14. Jeg skal 14. Wow. Nej, vi kom ikke ind i. Okay. Nice. Nej, Pokeland. Pokeland, hvor det? Ja, Pokeland, der kan man brænde en Charizard. Ja, det har mig to gjort. Jeg har det på recording. Vi brændte bare en hel Charizard. Hvis man har et F S, kan man brænde en Charizard. På kuskel. Ui, så falder jeg ned. Det siger sådan er bedst. Og i næste video, så vil jeg prøve at se, om jeg kan finde noget baggrundsmusik. Kan måske. Men det bliver ikke den. Den kan jeg ikke finde. Eller jeg kan prøve. Gå ind på en eller anden kanal og... Er det ikke Just Tricks? Nej. It's ding dong. What? It's ding dong. Maddie, jeg er noget længere end dig. Jeg prøver at klare den. Det er også. Ej, nu hen til isblok. Jeg har klaret den mange gange. Spil, du kan spille på næsten alle for klassen. Næsten. Kun dem, der spiller Minecraft. Den har jeg prøvet før. Jeg havde lortestof. Hej så også, det var ikke Charizard. Hejsa, hejsa. Okay, kom. Emma Water. Okay, vi går bare ind i det store hus. Jeg gider ikke tage nogen rute. Lige mig. Jeg gider ikke tage nogen rute. Fuldstændig ligegyldigt. Jeg spammer. Jeg elsker spam. Okay, Apple. Nej. What? Nej, jeg vil også jeg vil også se det. This year, the start of best Emma Water. Ej, den skulle jeg til. Jeg har lavet armor. Har du et weapon? Nej, jeg har ikke noget weapon. Her er et gap til dig. Fang. Hey, Maddie, der er der kommer en nedenunder. Ja, der kommer en. Har du et weapon? Nej. Jo, nu har jeg. Okay. Jeg har en økse. Okay, jeg prøver at få et her. Kom herover, hvis du skal have et gap. Nej, lort, jeg faldt ned. Dræber han dig? Nej, han er der ikke mere. Her, tager du et gap. Jeg har også et weapon. Herover. Du har lidt bedre weapon. Okay. Ja, det her det er så anden game. Og vi prøver... Lige nu så prøver vi bare at finde nogle kister. Ja. Og her er der en. Ja, den tror jeg... Nej, det var ikke det. Den har jeg taget så. Her er der en. Jamen, der var ikke nogen kister. Her. Der var en fisk i. Og hvor er den flæsk? Det har vi ikke brug for. Okay, kommer du? Hvor... Jeg tror, jeg kigger lige her. Mødes ved trappen. Ja, mødes ved trappen. Nu ved der ikke crafting her. Okay, kom. Den er mig. Vi ved i hvert fald nu, der er ikke crafting her. Kom, vi går den her vej. Der er en kis her. Ja. Så går vi op her. Her er hjelm til dig. Godt, vi går lige op her. Okay, jeg kommer lige op her. Fordi så kan man nemlig se lidt bedre. Her, skal du have en hjelm? Ja. Nej, det skal jeg falde nu. Maddie, nej, kom her. Den vej. Vi kan komme ind her. Jamen, det er det samme hus. Er det? Ja. Nej, det er. Jo, det er. Nej, der er masser af ovne. Jamen, jeg ved det. Det er også en anden del af huset. Men er der ikke noget derinde? Jamen, du skal bare ikke gå derind. Okay. Se om det kan være, du ikke gør. Så. Kommer du? Så det er de spawner. Så andre folk kan få fat i det. Der er ikke noget i. Okay. Så er der måske nogen, der har det. Helikopter! Vi kommer. Flyvemaskine! Flyvemaskine! Jeg skal lige æde. Helikopter. Vi skal op i helikopter. Okay. Jeg er ikke så godt med. Det er lige meget. Jeg har lidt.
har ikke meget. End et normalt apple, og så har jeg noget brød, så har jeg 3 stykker brød og et gap. Har du 18 stykker brød? Jeg har 3 stykker. Brød? Ja. De er... Mener du ikke weed? Jo, weed. Her, skal du have noget? Jeg har nogle bukser til dig. Jeg går op i... Jeg har et weapon bedre. Må jeg få det? Her, du kan lige få den der. Jeg har en sådan dia. Hvilken våben er dit? Træsvær. Træsvær, men det har jeg... Nå, den stående ikke, den er også 4. Nu kommer du. Okay, vi skal over i det her. Alle de ting, ekstra ting, som vi ikke har brug for, de testes med, smider vi lige ud, så de er i iskrafter. Okay? Jeg går ind der, ikke hop. Jeg var et sted. Jeg har ikke noget så godt noget. Jeg spiser min kylling. Med råden, skal du have lidt? Kom. Her du kan få den der, du kan få den der, du kan få det der. Ja. Og så se mit mad. Det er næsten lige. Der skal du dernede. Ham her, godt armor. Ham der med tjene, ham kan vi sagtens bruge. Skal jeg give dig med en hånd? Ja, med en hånd. Jeg kan ikke nå. Han ved overhovedet ikke, vi går efter ham. Løb! Løb! Maddie! Løb! Løb, løb, løb! Jeg er død. Maddie! Kunne du tage mit gap? Fik du ham? Tag mit gap. Good. Godt. Ej, du er jo lidt død. Ja. Men i det mindste har vi stadig dig. Jeg smider lige alt dit lort, som der du ikke kan bruge, men han har en jernhjelm. Man, nu er du swag. Havde han ikke en jernøkse? Nej. Smid lige dine sko, alt dit shit, som du ikke kan bruge. Smid det, fordi så despawner du. Eller har du ikke en et eller andet? Ej, du er irriterende, du ved. Hvor mange gaps har du? Chest! Ikke noget. Skal jeg, hvad hedder det, sponsor der noget? Har du brug for nogle pile? Jeg har også brug for en bue. Hvor mange har du? Prøv at skrive et eller andet i chatten først. Et eller andet lort. Okay, selv. Okay, du har 39. Du kan ikke sponse noget. Hvorfor ikke? Fordi du ikke har nok points. Jeg har... Jeg har 426. Det er fordi, jeg tit flækker nogen. Jeg vinder også nogle gange. Og når man dør, så mister man så mange. Prøv at miste 100. Pisse irriterende. Hey, der er en med fuld jern. Hvor? Her. Den, hvor du lige var. Har han diasår? Jeg kan ikke lige se. Men han smider en masse stof, du måske godt kunne bruge. Nej, det kunne du nok ikke. Der er han. Pas på, jeg skal lige se. Han har nok ikke noget svær. Han har et stensvær. Løb, Maddie, du dør. Nej! Okay. Men ses alle sammen. Hej hej.